Jamen, mega fedt, Mia, og tusind tak, fordi du havde lyst til at komme med på et lille interview her med mig, så vi kan snakke lidt omkring din rejse som influencer og UGC-creator for den sags skyld, og hvor du ligesom er i dag med det hele. Men inden at vi lige dykker ned i alle de spørgsmål, jeg rigtig gerne vil stille dig, så ved jeg ikke, om du kunne være frisk på egentlig bare at fortælle lidt omkring, hvem du er, hvor du er fra, og hvad du laver til dagligt. Jeg hedder Mia, og jeg er 28 år, og til dagligt er jeg pædagog. Og så har jeg min Instagram-profil, hvor at jeg laver nogle samarbejder og noget UGC-arbejde. Og jeg er fra Hvidovre, som er en forstad til København. Og nu er det jo ved at være lidt tid siden, at du egentlig startede hos mig første gang i forhold til at søge noget hjælp. Men jeg er jo lidt nysgerrig på, om du kunne sætte nogle ord på, om du kan huske, hvor du var egentlig, da du startede, hvad for nogle tanker du gjorde dig, og hvad der lige gjorde, at du startede med at søge sådan sparring til hele det her univers. Jamen, det startede egentlig med, at jeg havde et stort ønske om, at jeg godt kunne tænke mig at gå ned i tid på mit fuldtidsarbejde som pædagog. Men økonomisk så kunne det ikke rigtig lade sig gøre for os, at jeg gik ned i tid. Og så begyndte jeg at dele lidt på min profil omkring min datter og nogle lege. Og så fandt jeg ud af, at det var der egentlig lidt efterspørgsel på. Og så begyndte jeg lige så stille at prøve at bygge min profil op, men jeg gik ligesom i stå, når det kom til den del med samarbejder og med engagement. Og så var det faktisk fordi, at din profil den dukkede op helt tilfældigt på min Instagram, og så var jeg inde og kigge, og så prøvede jeg ligesom at efterleve nogle af de her opslag, du lagde op, sådan hvordan jeg skulle sætte musik på, hvilke hooks jeg skulle lave, hvordan jeg skulle opbygge min reels. Men jeg følte, at jeg havde brug for mere. Altså, jeg havde brug for at snakke med dig og få mere viden, end det du ligesom lagde op på Instagram, fordi jeg havde en idé om, at du måtte gemme på noget mere viden, end det du egentlig delte ud der. Mega relevant. Og det er jo også nogle gange det her med, en ting er jo, at man har en masse tips og tricks, som man kan finde online, men der er bare ikke noget, der erstatter det der med, at man kan arbejde lidt mere intens med tingene, og man kan få nogle øjne på præcis ens egen case. Og det gør bare en forskel, hvis man gerne vil rykke sig lidt hurtigere, i stedet for at prøve en hel masse forskellige ting af. Nu nævner du selv nogle af de ting, du strugglede med, som for eksempel det her med engagement, og eventuelt også det her med at komme til at vækste lidt hurtigere. Nu husker jeg det ikke 100%, men kan du huske, hvor mange følgere du havde, da du sådan startede med at søge hjælp hos mig? Ja, 900 følgere. 900 følgere, okay, ja, det er jo også et godt stykke tid siden, kan man sige. Det er jo en noget mindre profil, end du havde nu, eller har nu. Vil du sige sådan i forhold til, hvad kan man sige, da du startede, at du følte, du var meget sådan grøn på området, eller følte du havde sådan en okay viden, eller hvor var du selv i den proces? Jeg var helt grøn. Jeg kendte ikke rigtig nogen, der lavede noget, der mindede om, og ja, jeg fulgte faktisk heller ikke rigtig nogen influencer dengang. Så det var en helt ny verden, og det var først, da der var virksomheder, der ligesom begyndte at kontakte mig med gratis produkter, at det gik op for mig, okay, det er jo faktisk noget, du måske kunne tjene penge på. Lige præcis, og det er jo også det, som man kan sige, at nogle virksomheder begynder at slide lidt ind i ens DM, og man tænker, okay, hvad er det måske lige, der er en interesse for her? Blev du tilbudt mange sådan gratis produkter i starten, altså i forhold til sådan, hvad jeg kalder dårlige aftaler, eller hvordan så det ud for dig til en start? Det var kun dårlige aftaler med gratis produkter. Og i starten så var min tanke jo, "Nå, men så kan jeg få noget erfaring, og måske det ser godt ud for andre virksomheder, men det var jo en ond cirkel, der blev ved med at køre, fordi så vidste jeg ikke, hvordan jeg skulle forhandle. Præcis, og det er også, som du siger, en ond cirkel, for der er mange, der har den her tankegang, som jeg tænker også, vi begge har været i på et tidspunkt, at okay, det kan være, det kan gavne mig på en eller anden måde, så man ligesom prøver at se det fra en eller anden kreativ vinkel, i stedet for faktisk bare at holde fast i, at selvfølgelig skal man jo have en betaling for det arbejde, man laver. Så det kan være sådan en svær ting at komme ud af, når man først er kommet ind i den der cirkel af, at man siger ja til de dårlige aftaler, og hvordan man lige får dem vendt rundt. Nu husker jeg jo personligt selv stadigvæk den dag i dag, selvom det er ved at være et godt stykke tid siden, da jeg lukkede mit sådan, første betalte aftale. Kan du huske, da du lukkede din første betalte aftale? Ja, det var en meget lille aftale, og jeg prøvede faktisk at forhandle den op efterfølgende. Mm. Selvom det havde jeg ligesom set på din profil, at det kunne man måske ikke altid. Det kunne jeg ikke. Og så valgte jeg faktisk at opsige det her samarbejde, fordi jeg tror, jeg fik 300 kroner om måneden, nej, for 3 måneder. Og der var jeg sådan, ej, det er alt for lidt. Jeg skal have mere end 300 kroner for 3 måneder. Jeg skal have 600 kroner per måned eller sådan noget. Og der var de sådan, det vil vi ikke. Og så valgte jeg så at stoppe samarbejdet. Ja, og det er jo også det, som man kan sige nogle gange, at man simpelthen bare er nødt til at stå fast, selvom det kan være sådan lidt, okay, kan jeg lige prøve at se, om jeg kan slide ind og få en anden retning på det, men det kan bare ikke altid lade sig gøre, når man først har været derhen, hvor man måske har lavet sig underbetale eller noget i den stil. Nu nævner du selv, at det var en sådan ret lille betaling dengang. Hvornår gik det op for dig sådan i forhold til den her proces, hey, der er faktisk flere penge at hente, end bare de her sådan måske 300 kroner eller 500 kroner i den her proces? Jamen, jeg bemærkede det jo allerede, da jeg
var på forløb hos dig, at man kunne ligesom godt forhandle sig op højere. Det kunne jeg jo også se ind i communityet og på Facebook-gruppen, at man kunne ligesom forhandle sig op højere. Der var nogen, der lukkede nogle høje aftaler i forhold til, hvad jeg ligesom gjorde. Men det var først her sidste år, at jeg sådan for alvor begyndte, og først i slutningen af året, at jeg virkelig fandt ud af, okay, det er sådan her, jeg skal gøre det. Og det Mm. var så, fordi jeg valgte at hoppe videre på det næste forløb hos dig. Jeg fik noget mere viden, og jeg måske også blev lidt modigere. Altså, at jeg følte mig mere selvsikker i det. Lige præcis, og det tror jeg faktisk er rigtig vigtigt at tage fat i, netop den her med sådan ens egen idé om, hvad man er værd, eller sådan ens eget mindset. Det er også noget, jeg prøver selv at arbejde med i mit eget arbejdsliv, fordi det har jo virkelig meget, lige meget hvilket aspekt du er i, sådan okay, at forstå, du bringer meget værdi på bordet, og det gør du jo virkelig også med din profil. Du har jo både utrolig loyale følgere, hvis man kan sige det sådan, der skaber engagement, og du har vækstet relativt hurtigt også i forhold til sådan, hvor du var med de her 900 følgere. Hvor mange følgere er det præcis, du har i dag? Jamen, jeg rammer snart 10.700. Jeg er lige på grænsen. Mega flot. Og det er jo et helt andet sted den dag i dag med din profil, og det bevæger sig jo hele tiden opad, kan man sige. Nogle gange er det jo sådan i hurtige etapper, og nogle gange går det stille og roligt opad, og det fedeste er jo bare, at du har den der kontinuerlige vækst i det hele. Men mindsetet i sådan, okay, jeg bringer faktisk meget til bordet, og jeg er mere værd end bare, hvad kan nu skulle jeg til at sige, en make-up-børste, men altså generelt bare et eller andet, man bliver tilbudt i sjove produkter, som kan være spændende til en start, men bare virkelig ikke er det på sigt. Så det kan jeg sagtens følge dig i, at man bliver faktisk mere modig, jo flere dialoger man også ender i. Og sådan lige i forhold til, sådan, da du startede, eller generelt dengang, at du overvejede at komme i gang, det kan både være i forhold til forløbet, men det kunne egentlig også mere bare være din egen idé til det her med at gerne vil poste på sociale medier. Var der et eller andet, som begrænsede dig i at måske at ture tage springet, eller var der noget, der holdt dig tilbage, eller du var sådan usikker og nervøs på i starten? Jamen generelt så er jeg et lidt usikkert menneske, så tanken, der blev ved med at køre i hovedet, det var, hvorfor skulle nogen ville betale for, at jeg lavede noget, og kan jeg overhovedet finde ud af det, jeg ligesom skal til at lave, eller hvad forventer de af mig? Og det synes jeg egentlig kunne være ret skræmmende, at jeg vidste ikke, om jeg kunne leve op til den pris, jeg nu satte mig. Altså den pris, jeg sagde, det skal jeg have. Vil jeg overhovedet leve op til det, de ville have, eller vil jeg skuffe dem? Så det synes jeg var enormt svært i starten. Ja, så det der med lige at erkende, okay, hvis jeg nu for eksempel en ting skal i gang, og man sådan måske skal til at lave de der betalte samarbejder, har man nu nok værdi at tilbyde, for at man faktisk skal kræve den der betaling. Det hænger selvfølgelig også lidt sammen med det, vi snakkede om lige med mindset for lidt siden, men jeg tror også virkelig mange har en svær tilgang til det der med at forstå, okay, hvornår kan jeg begynde at kræve de her betalte samarbejder, fordi man måske ikke har nogen at spejle sig i, eller nogen at spare med. Så det kan jeg sagtens følge dig i. Jeg tror også, det er en usikkerhed, mange kender til, og sådan kan være lidt nervøse for i starten. Hvis vi lige kører helt hen på det her med, da du så er ny i det her, du starter på forløb, du har måske været på forløbet et stykke tid. Er der på et tidspunkt, hvor du har sådan en, hvad jeg kalder en aha-oplevelse, eller et eller andet, hvor du tænker sådan, det er sådan her, det fungerer, fordi du har måske været i gang, du har tænkt, okay, det er svært at få engagement, hvordan får jeg de her betalte samarbejder? Var der noget, der sådan ændrede det her mindset for dig i sådan, okay, det her, det kan faktisk lade sig gøre, eller det er sådan, man arbejder bedre med tingene? Jamen, jeg synes generelt, at hele forløbet ligesom var en lidt aha-oplevelse for mig. Måske også fordi, at jeg var helt grøn, da jeg ligesom startede i forløbet, så jeg havde overhovedet ingen viden på nogen punkter overhovedet. Så det hele var jo sådan, okay, det er sådan her, jeg laver en contentplan, det er sådan her, jeg skaber værdi. Jeg valgte jo også at få en-til-en sparring, fordi jeg ligesom havde brug for dine øjne på min profil. Og det fik jeg enormt meget ud af, for allerede ved, at jeg ligesom rettede ved de ting, du pointerede, så begyndte der at komme flere følgere, der begyndte at komme flere tilbud på samarbejder i min indbakke. Så kan det godt være, at de ikke lige var betalte, men der kom tilbudene ind ved, at jeg ligesom rettede ind efter de her små ting, du nævnte for mig. Det giver rigtig, rigtig god mening, synes jeg, fordi det er jo mange af de ting, man struggler lidt med i starten. Det er jo nogle af det, vi også gennemgår allerede i de første uger på forløbet. Altså det her med at få det der overblik. Jeg hører også fra mange, at de synes, det er sådan lidt uoverskueligt, hvordan man kommer i gang. Og det er jo faktisk ikke mere uoverskueligt end som sådan. Det handler jo bare om, at man forstår, hvad de forskellige aspekter, man skal gøre, er. Særligt det her med at skabe værdi, som du også nævner, og stille og roligt begynde måske at arbejde med en contentplan. Jeg ved også, at du personligt er meget struktureret i forhold til din contentplan, hvilket jeg synes er sindssygt sejt, fordi det er jo noget af det, som gør, at man hele tiden har den der røde tråd. Ja, min primære målgruppe, det er mødre. Men her på det sidste er jeg faktisk begyndt at få ret mange fædre med ind også. Og det synes jeg jo egentlig er ret fedt, at der også kommer nogle fædre ind, som ligesom kan bruge min profil til noget. Men den er meget specifik på, at det er rettet mod forældre, primært mødre.
med afsæt i, at jeg faktisk har en baggrundsviden som pædagog. Det er jo også her, hvor du virkelig kombinerer, kan man sige, din altså faglige ekspertise og dig som person og creator, altså der er mange forskellige ting, sammen med dit personlige brand, og så faktisk bruger det til at skabe værdi for andre, hvilket jo virkelig er en rigtig god funnel til at vækste og skabe simpelthen en virkelig, virkelig solid målgruppe, som du også både kan bruge til at konvertere til potentielle salg, når du laver samarbejder, men også bare generelt virkelig pitche stærkt ind til potentielle samarbejdspartnere. Men mega fedt, at der begynder også at komme lidt sådan variation, for det gør jo også nogle gange, at man kan opleve, at ens målgruppe ændrer sig lidt, men også bare fordi du sikkert når længere og længere ud, så du faktisk også får samlet endnu flere mennesker, som selvfølgelig er interesseret i det indhold, du laver inde på profilen. Men det giver i hvert fald rigtig god mening. Er der noget, som du vil sige inde på din profil lige pt, som sådan er sværere end andet stadigvæk? Hvad synes du egentlig er den sådan største udfordring med at begå sig på Instagram? Altså jeg synes stadig for mig, at det er svært at nå ud til, altså få nok visninger på min reels. Selvom at jeg kører med de her hooks og alt sådan noget, og jeg virkelig prøver at få trendy audio og alt muligt på, så rammer jeg ikke altid lige langt ud, og det synes jeg er frustrerende. Ja, Ja, og det så nu forstår jeg. tester jeg lidt forskellige ting af, som du har foreslået mig, for at se, om det ligesom kan hjælpe mig lidt. Ja, også fordi jeg tror også, det er vigtigt at nævne det her med, at selvom man har fået styr på alle strategierne og al viden, så vil der stadigvæk være noget, man struggler med en gang imellem. Der kan være lige pludselig, at algoritmen lige bevæger sig lidt træls, eller det er en off-season om julen, eller i højsommer, hvor folk er på ferie, hvor folks adfærd er lidt anderledes. Så der vil altid være nogle ting, man hele tiden skal justere på. Man hele tiden skal holde øje med, hvis man kan sige det sådan. Men personligt synes jeg også noget af det, der sådan er spændende ved det, det er jo faktisk hele tiden at udvikle sig, selvom man jo gerne vil have mange visninger hele tiden, så lærer man jo også af at være i de der perioder, hvor man tænker, gud, hvordan kan jeg lige få lidt ekstra visninger, hvordan kan jeg lige op mit game lidt mere, så man hele tiden holder sig relevant og hele tiden sørger for at gøre det, man kan for at arbejde mere strategisk med tingene. Er der noget, hvor du tænker sådan, det mestrer jeg virkelig godt nu, altså sådan, det er jeg virkelig sådan blevet virkelig, virkelig god til? Jeg er blevet virkelig, virkelig god til at skabe værdi, og det kan jeg se særligt på mine guides og på min live, hvor at jeg faktisk ligger rigtig højt på, jeg synes selv, det er rigtig højt på gem. Lige præcis. Det var også min tanke, fordi det delte du også ind i community-gruppen her for ikke så lang tid siden, det her med, at nogle gange, hvis man virkelig skaber værdi, så kan man se, hvor meget engagement man lige pludselig får på ens post. Og det er også noget af det, jeg kan se all over på din profil, det er, at du kontinuerligt engagement rate ligger ret højt i forhold til mange andre i samme følgerbase, hvilket jo virkelig bare sætter barn for samarbejdsmuligheder lidt højere i hvert fald. Men mega sejt i hvert fald, og mega dejligt, at du også arbejder så kontinuerligt med tingene og har en contentplan og de der forskellige ting, for man kommer bare ikke udenom, at noget af det, jeg plejer at sige, som jeg også nævner mange gange på vores ugenlige lives, det der med, at hvis man poster tilfældigt, så får man tilfældige resultater, og poster man strategisk, jamen så får man strategiske resultater, ligesom vi også kan se 100% på din profil, i forhold til, hvor meget du også dykker ned i de her forskellige ting. Hvis vi sådan snakker om beløb, nu bestemmer du selv, hvor meget du sådan lige nævner her og der, men det er mere sådan, om du har nogle sådan situationer, cases, du selv kan nævne, du selv har været sådan ekstra stolt af. Det kan være noget, du har fået forhandlet, eller et beløb, du har taget for en samarbejde, uden at sådan name drop samarbejder, fordi det vil vi helst ikke, men mere bare sådan generelt, hvis du har noget, du gerne vil dele på den front. Jo, altså jeg har forhandlet med en samarbejdspartner, de ville gerne have et 3 måneders samarbejde med 3 reels, og de tilbød mig 1.500 kroner for hver reel. Men jeg fik dem op til 4.000 per reel, så det endte jo op i 12.000 eksklusiv moms. Og det samme gjorde jeg med en virksomhed, som tilbød mig 750 kroner. Den fik jeg op på 3.000 kroner eksklusiv moms. Og så jeg lagde en video op på min Instagram-profil sidste år, hvor jeg ligesom præsenterede, hvor meget jeg havde tjent i 2024, hvor at jeg lå på nogle af 43.000 før skat. Og med aftaler frem til maj måned, så har jeg allerede overgået det i 2025. Mega sejt. Wow. Det har du ikke Ja. engang gjort mig nu, men mega, mega flot. Ej, det er virkelig, virkelig sejt, synes jeg. Og det siger jo også virkelig meget. Vi snakkede også lidt om det her med, at du allerede havde lukket betalte samarbejder, inden vi gik ind i marts måned. Så det der med faktisk også at være forud og tænke ind i de her forskellige ting. Og det siger jo også bare virkelig meget om dine forhandlingsevner, de strategier, du har fået til at sige sådan, okay, jeg står fast, altså jeg kender min værdi, og jeg ved godt, at jeg kan få jer lidt op, hvis jeg spiller på de rigtige ting. Også fordi du er 100% det værd, så det er jo kun fair, at brandet også får rykket sig. Men det kan du virkelig godt være stolt af. Og også det her med at vækste så hurtigt. Altså man kan sige, at det er et helt år holdt op med meget få måneder her i 2025, og du allerede er langt over, hvor man kan sige, at du jo
kunne nå at præstere i 2024. Hvis man nu kigger sådan lidt ind i sådan fremtiden for dig og din profil, har du sådan et drømmescenarie for, hvor du gerne vil hen, eller sådan, hvor arbejder du på at komme hen lige pt. Med din profil? Lige pt. Så arbejder jeg stadig med at vækste og få nogle måske lidt større brands til at samarbejde med mig. Det er også nogle af dem, jeg har rakt ud efter og fået afvisninger fra. Men jeg kunne jo godt tænke mig, at det var sådan en profil, og måske ikke altid sådan en tv-kendt profil, der fik lov at lave de store samarbejder. Ja, det kan jeg sagtens følge dig i, fordi det er jo også fedt, at du får mulighed for at samarbejde med nogle af dem, hvor du tænker sådan, wow, det er virkelig en fed partner. Ikke sagt, at de andre, du har samarbejdet ikke er det, men det der med, at man har jo nogle gange nogle drømmepartnere, hvor man tænker, at det kunne godt være sådan lidt et dream scenarie at få lov at arbejde med den her person, eller det her brand, og særligt hvis man kunne komme ind og blive ambassadør, eller få noget længerevarende. Og det tænker jeg bestemt også er en fed mulighed for dig, for du har jo platformen til det, du har potentialet til det, og værdien til det, hvilket jo er det væsentligste. Og hvis vi kigger sådan ind meget i det der med, hvad brands også vælger efter lige nu, jamen så er det jo faktisk mikroinfluencers og nanoinfluencers, som har færre følgere. Så jeg synes jo også, det er rigtig spændende, om det ikke godt lige pludselig bliver lidt noget, de måske også får ekstra meget øje på, de her store brands, og forhåbentlig kunne komme ud og vælge dig, eller du kunne få lov at pitche deres vej i hvert fald for en gangs skyld. Og her til sidst, så vil jeg egentlig bare gerne spørge dig, om du har et eller to råd til dem, som måske var i dine sko for ikke så lang tid siden, hvor de er grønne på området, tvivler på, om det her det er noget, de ligesom kan få succes med, og også bare om det er noget, de sådan skulle starte på, hvis man kan sige det sådan, om du har et godt råd til dem. Jamen, hvis man går med drømmen om, at man gerne vil ned i tid, eller du gerne vil være din egen chef, eller du gerne vil tjene penge, så synes jeg uden tvivl, at man skal kaste sig ud i det og tro på sig selv. Jeg gik jo med en drøm om at gå ned i tid, og den har jeg faktisk opnået, når jeg kommer tilbage fra barsel, så går jeg ned på 32 timer, som har været mit helt store mål, og noget jeg troede ikke var realistisk i nærmeste fremtid. Så mit bedste råd det er uden tvivl, at man skal tro på sig selv, og når man så begynder at forhandle med virksomheder, så skal man huske, at det værste, der kan ske, det er, at man får et nej. Det er simpelthen ikke verdens undergang, at der kommer et nej. Lige nøjagtigt. Mega, mega gode råd. Også det her med, at man kan jo også bare virkelig, hvad man vil. Så det er sådan, det handler også om, hvad man putter ind af arbejde. Noget af, at du arbejder jo også hårdt for det, og det gør alle, der gerne vil det her. Nogle kommer det lidt lettere til, andre skal kæmpe mere, og det er jo virkelig sådan vidt forskelligt, men fælles for dem, som gerne vil være bæredygtige forretninger på sigt. Vi skal blive ved med at have fokus på målene. Men Mia, det var virkelig en fornøjelse og mega inspirerende at høre din historie. Jeg elsker i hvert fald at følge med på sidelinjen, og jeg synes altid, det er fedt, når jeg lige kan få lov at sende nogle gode råd eller en lille idé din vej, som jeg får gjort en gang imellem. Så mega tusind tak, fordi du havde lyst til at være med, og så kan I jo alle sammen finde dig også på din Instagram, og jeg linker til det selvfølgelig nede i beskrivelsen til den her video, så man også kan hoppe ind og se, hvordan din profil egentlig lige ser ud i forhold til, at du har vi snakket om lidt af det her, så det er jo også rart lige at få øje på, hvem det er, du egentlig er inde på Instagram.